Goddag og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn det er Carsten Karme, og jeg håber jeres dag den har været lige så fantastisk som min. Fordi min dag den er naturligvis helt vildt fantastisk. Hvorfor skulle den ikke være det? Vi skal i gang med at spille os endnu en gang Farming Simulator 2017 FS17 her på mit Serenity Valley map, hvor vi kører med Seasons. Vi er kommet til dag nummer 2 i år nummer 2. Vi skal lige have givet vores kør lidt noget frisk vand, og så har vi lige lidt andre ting og sager, vi skal i gang med. Jeg blev færdig med at fertilize på min mark i går. Jeg fik givet min kør noget mad, og så har jeg været ved at lege en lille bitte smule med min fisk, faktisk, her i løbet af natten. Men og så har jeg jo lidt trist nyhed, det er, at jeg kan simpelthen stadigvæk ikke rigtig få området ned i nærheden af mine greenhouses til at fungere. Derfor så har vi faktisk alle de der sukkerknaller der, som vi har til at stå op ved vores sukkerfabrik. Dem kan vi simpelthen ikke rigtig bruge til noget udover at sælge, fordi den eneste, produktionsenhed, der ligesom skal bruge de der sukkerknaller, det er vores mælkeproduktion fra Svage Agro Modde, den der står nede i nærheden af alt vores træ. Hold op, de var tørste. Sådan der, så fik de lige lidt mere vand, og det... Ja, det... Der er rødt over det hele, og vores forbestand, den er steget yderligere. Vi bliver stadigvæk ved med, og reproduktionsretten er faldet til 6 timer og 51 minutter i stedet for. Så vi får cirka i løbet af dagen, der får vi 4 nye får hver dag. Og vores får er selvfølgelig også begyndt at producere en masse uld. Det er vi rigtig glade for, fordi ulden kommer vi til at skal bruge i løbet af, i løbet af efteråret til noget, vi skal lave der. Men jeg kan stadigvæk ikke rigtig få min drivhus nede sydpå til at fungere. Lige så snart jeg kører derned med en lastbil eller med et andet køretøj, så crasher mit spil simpelthen. Og selvom at sneen den er forsvundet nu og sådan ting, som jeg oprindeligt skød på, at det var det, der var skyld i, at det hele det gik galt. Det var ikke det. Og jeg nu kan jeg simpelthen ikke rigtig komme på flere tanker for, hvad det er, der kan være gå galt dernede. Og jeg ved ikke, hvad det er, at der har triggeret, at det lige pludselig holder op. Altså jeg kan ikke finde ud af, om det er køretøjerne, eller om det er... Eller hvad det er, der gør, at vi ikke rigtig kan komme til dernede. Så det vil sige, at vi har et kompostanlæg, vi ikke rigtig kan bruge til noget, og så har vi tre drivhuse, vi ikke rigtig kan bruge til noget. Jeg kan sige, det er jo ikke verdens undergang, at vi ikke kan bruge dem til noget som helst, men det gør bare, at vi i hvert fald ikke kan få vores mejeri nummer 2 til at fungere, og det er der så bare ikke rigtig noget at gøre ved. Så må vi nøjes med det, vi har, hvor vi får lavet ost og magi. Jeg har så en anden tanke for, hvad vi så i stedet for kunne lave, fordi vi skal ikke gå og kede os i hvert fald. Vi har to opgaver, vi skal have løst. Først og fremmest, så skal vi ikke køre i så kæmpe stor en uge, fordi vi skal bare lige have den her transporteret herover. Sådan der, og så kan vi vist godt trykke på R, og så kan vi lige sige U, fordi der skal vi ikke bruge til noget som helst lige i øjeblikket. Sådan der, så kan du holde der. Og som I kan se herover, så er vores får sådan set allerede gået i gang med at producere masser ud. Nu skal vi bare lige så for at holde øje med, at det ikke bliver fyldt fuldstændig op med uld der. Vi skal over have tanket den her op, og det tror jeg faktisk, vi kan gøre over ved vores... benzintank. Kan vi vist godt. Så skal jeg lige se noget her. Man kan se nu, så er vores røde fisk også kommet ind, og lige øjeblik, der får de altså 3.000, eller får vi omkring 3.000 for en portion røde fisk. Så det er ikke fordi, vi sådan får sådan vanvittigt meget ud af det, men vi får altså en lille bitte smule. Vi skal lige have den her kørt over, så den lige kan få noget benzin, og det gør vi over på den anden farm derovre. Det passer meget fint, fordi så kan vi få fundet på. Så skal vi have fat i den store røde traktor, fordi den skal i gang med at lave noget andet. Jordtemperaturen er stadigvæk til den kolde side, så vi kan ikke rigtig så noget endnu.
Vi kan lige se, Olyseeds Relish, det er ved 7 grader, så der går altså lige lidt endnu, inden at vi rigtig kan komme i gang med at så på vores marker. Men det gør måske så heller ikke så meget, fordi så har vi stadigvæk tid til at nå at få pløjet på mark nummer 15, og vi skal også have pløjet på mark nummer 7. Så det vi skal bruge den store røde traktor til, det er faktisk, at vi skal have investeret os i en plov. Eller hvis jeg tænker, at vi leaser os en plov, fordi at vi kommer ikke til at skal bruge ploven igen. I hvert fald ikke i den her gennemspilling af Serenity Valley mappet. Det kommer nok ikke rigtigt til at ske. Jeg skal også ærlig rum sige, at jeg har ikke lige været i gang med at lede efter, selvom der er kommet et nyt map. Et opdateret map en gang til, så der er kommet nogle flere træer på kortet. Det har jeg ikke kigget efter. Det kunne godt være, der var kommet det uden at vide det helt præcist. Mest af alt, fordi han har jo fjernet alle de der træer, der stod rundt omkring. Og hvis der er flere, der har indrapporteret, at de har en bok nede i det der hjørne der, så kunne det godt være, at han havde været ved at kigge på og få det fikset også. Det kan man jo kun håbe på, fordi der er der en lille smule træls, at en stor del af ens produktionsenheder ikke rigtig kan fungere. Men bare sådan lige umiddelbart kort. Men vi skal have fat i en plov, så vi kan komme i gang med at pløje over på de der marker der, og der tænker jeg, det hører vi en. Det kan være, jeg lige starter lidt ud, og så hyrer vi en helper til at ligesom at gøre det færdigt, for så kan jeg lave noget andet. Nu har vi trods alt, nu er jeg i hvert fald kommet frem til den konklusion, at jeg synes ikke rigtigt, at jeg gider at bruge mere tid på at få de der møgdrivhus til at fungere. Men derfor så har jeg så en anden idé til noget andet, vi ligesom kan lave. Og blev det så en mega lang omvej, eller tror jeg måske faktisk, det gjorde, eller et eller andet noget. Nå. Ja. Vi kører ind her. Det ser måske lidt ud, som om jeg er en lille smule doven der også. Men alle de der gates der, dem lader vi bare stå åbent. Jeg behøver ikke at sidde og, jeg gider ikke sidde og skal åbne dem hele tiden. Nogle af dem, de er pænt langsomme til at åbne. De her sort nogle hernede, de er ikke så langsomme. Det er sådan set faktisk rimelig okay at få dem til at fungere. Så det er sådan set ret lækkert. Det fungerer i hvert fald ret godt. Der er ikke rigtig kommet træer på vores blade endnu. Eller nej. Der er ikke kommet blade på vores træer endnu. Men jeg tænker, at det kommer nok her i løbet af i morgen. Eksempelvis. Fordi så, nu er vi jo stadigvæk lidt i early spring. Så jeg tænker, det er sådan noget februarsagtigt noget, vi bevæger os rundt i. Så må det være herinde i. Det er lige heroppe i den her røde. Håber jeg. Sats på, det er den her røde en her, der kan fylde os op på benzin. Ellers så må vi jo køre ned til benzintanken, og så få den fyldt op dernede. Serenity for weed. Jamen, vi har jo ikke noget weed. Sådan der, super duper. Sådan, sluk for dig. Så skal vi have fundet den røde traktor. Eller nej, det skal vi faktisk ikke, for vi skal herned. Visit. Står vi herude midt på vejen. Det er bare super fint. Jeg har placeret den her. Nu skal jeg bare lige fæse, så man kan finde min. Hvor er den hen? Hvor er den? Den henne? Den er her om. Ej, ved du hvad, vi gør lige noget andet. Fordi at det er jo sådan, at det der pap, vi har, det holder jo sådan set nede i vores lastbil. Den var der. Vi har faktisk en hel trailer fuld af pap. Så, og det tænker jeg, det kan vi, hvis vi ikke skal bruge dem til noget, så kan vi lige så godt få det solgt. Og papkasserne, dem kan vi sælge nede ved. Serenity Valley Mill. Nej, det var ikke dem, det var pallerne. Papkasser. Jo, det var også dernede til 1410 euros på styks. Det går ligesom der, fordi så kan det være, at vi kan få øje på, hvor kuglerne i luften der, at vi skal køre hen. Sådan der, vi sælger lige de her noget stof her. Nå, det er dernede. Det hernede, hvor hvis man kommer ræsende her med 100 km i timen, så kommer man til at køre derind. Det er også rigtigt, det er derinde, vi kalder det selv. Men nede ved Jenny's Jungle, der er simpelthen, der er et eller andet dernede. Jeg kan ganske ikke finde ud af, hvad det er. Jeg ved ikke, om det er, fordi der er noget lyd, eller om der er et eller andet andet, som der gør, at spillet det går helt ud. Altså, den ryger helt ud på skrivebordet, når jeg kører med den, så. Nu må jeg holde op med at køre derned. Også derfor den lastbil, den holdt derned. Jeg sad lige for at gennemspille, inden jeg kørte derned. Fordi nogle gange, så har
fylder jeg den op med de her papkasser her, og så tænker jeg så, nu prøver vi lige at køre derned, se om det virker, og så kører man hele vejen over fra den anden ende af, hele vejen herned til, og så finder man ud af, at det ikke virker, og så kører den. Det er sådan hen i nærheden af mega meget irriterende. Så det er så det, vi holdt op med. Ganske enkelt. Det gider vi ikke rigtig længere. Så den her, det her, vi kommer ind herover, så er det lige her rundt om hjørnet. Meget fint, de faktisk godt vil købe vores papkasser. Det er sådan set rimelig glad for. Prøver vi om ikke andet, i hvert fald en lille bit smule ud af det, fordi der er sådan lidt, nå okay, men så er det måske ikke lige den del, jeg gider at bruge så mange kræfter på igen. Det er nok ikke her, vi kan sælge dem. Det derovre, det er loks. Det kan vi heller ikke sælge noget. Okay. Så kan vi ikke komme rundt. Vi ved, hvor det er hen, så er det nok om på den anden side. Det er rigtigt. Det er om på den anden side. Der er et felt, hvor vi kan sælge de her papkasser. Der kører vi lige om. Og for dem afleverer det her. Der er 16 pal, og der var lige et stykke autosave. Jeg beklager. Det gør jo selvfølgelig jeg synes faktisk, det gør en lille bit smule ved kortet og min lyst til at spille på det, at det ikke rigtig fungerer. Men jeg har været ved at finde på nogle andre ting og sager, så derfor så står jeg og siger, at vi sælger lige nogle stumper. Vi kan altid sige, at så vil vi gå i gang med at lave noget med bier eller sådan et eller andet. Den tanke har jeg også haft. Det kunne være meget skægt at lave de der bier igen. Det kræver bare lige lidt arbejde og alt muligt andet. Og faktisk det er den her fin gule firkant, og der er for en gang skyld en, der er overordentlig stor. Og der er risiko for, at vi kan have dem alle sammen herinde i, eller sådan noget den stil. Hvad hedder den noget med B? B? Yep. Ja, vi lige skal køre lidt tættere på, så vi kan ramme den der lille blå firkant ind i. Så er der lige lidt op her. Sådan. Slæde af en lastbil, vi har også jo, så kører lidt skrå. Hup dem alle sammen til at være derinde i. Sådan der, det ser ud som om, at de kan være der alle sammen. Det var meget heldigt, så behøver vi ikke at få transport. Åh, det gik stærkt. 1800. Det var ikke umiddelbart den pris, jeg fik. Det kan godt være, at den bare steg helt vildt. Fint! Hvor meget var det så i det hele, vi fik hold for? Køretøj og salgsting i dag. 28.000. Det passer fint nok. 1800 bobbelopper per styk. Det var sådan set et meget fint pris lige at få for dem. Sådan der, super duper. Awesome. Hvad kan vi ellers sælge hernede? Vi kan sælge de der lumber også, og vi kan sælge vores paller, og vi kan sælge vores cardboards. Hvad får vi indtaget for vores? Hvad kan vi indtaget få for at box? Det er vores indebrænde, det er vores kul. De her fire produkter her, vi ikke kan komme til at sælge. En lys. Sorry. Nej. Det kan også være, at vi får 1800 for sådan en. Det ved jeg så ikke lige helt. Sådan nogen har vi overhovedet ikke lavet nogen som helst af endnu. Og hvis vi skal lave sådan nogen, så er det fordi, at vi i hvert fald i første omgang vil begynde at lave os nogle bier. Så den tanke har jeg faktisk kigget en lille bit smule på, og det var måske en meget fornuftig idé, ligesom at få gjort det. Men den her fætter her, han skal lige transporteres op, og så skal vi have hentet det der sukker, vi har til at stå, fordi der står mega meget sukker deroppe og råder. Og den bliver jo bare sådan set bare ved med at stå og pumpe sukker, knaller ud derop og malasses og hvad ved jeg. Der er i hvert fald masser af ting derop.
Hvad siger man engang? Er det den der lygtepæl der? Kom nu. Meget, pas meget fint. Nu kommer der sikkert også traffic og kører lige herover. Sådan der. Men afsted med os. Det var sådan set rimeligt. Og okay, start 28.000 for dem. Er det, vi har til at stå derinde? Vi har et eller andet til at stå derinde, som vi har solgt, eller hvad? Det er noget brændende ting. Nå, dem samler vi lige op, og så propper vi lige dem ind igen, og så får vi dem solgt. Det vil vist være, det er vist fint nok. For en gang skyld har jeg ikke nogen beskeder på, at mine dyr, de har det dårligt, eller sådan et eller andet. Der er ikke nogen, der mangler mad, eller noget som helst. Nu står der bare, at vi har 100 får. Jeg tror, det er første gang i, jeg ved ikke hvor mange dage, at vi har sluppet for nogen former for beskeder. Kring at vi har mistreated our animals på nogen former for noget. Der er faktisk rent faktisk, der står to paller. Sådan der, ser vi lige. Vi skal ikke se helt nok det der. Vi skal nok lidt mere lige på. Det er de her, der står og hopper og danser og alt muligt andet. Det er nok derfor, at, hvad skal man sige, når vi nu sælger de her paller og sådan ting, så er, at vi har sådan en lille stak her med nogen, som der ikke rigtig er blevet solgt. Men det er der ikke noget at gøre ved. Sådan er det bare. Lige lidt tættere på. Og vi får penge. Det var der altid noget. Jeg har også i et stykke tid undret mig over, hvorfor det var, at jeg måske havde en indtægt gang imellem. Fordi jeg har ikke nogen bygninger, der sådan genererer indtægt. Nu fik vi penge igen, når de så holdt op en gang til, eller hvad? Pas. Det finder vi ud af. Det var ikke det, der var det vigtigste. Det vigtigste var faktisk, at vi kendte de der sukkerknaller. Og de skal køres over til Wendy's Hill, så vidt jeg husker. Det er et meget godt sted. Der kan vi sælge stort set næsten det hele. Vi har også en ordentlig stak fuld af paller der. Det var meningen, at de skulle have været kørt ned til vores... drivhuse også, men det bliver de ikke lige i dag. Den store røde har også lige været inde og fundet lidt gasolinos, det trængte den til. Jeg skal godt lige give den lidt mere, vi har ikke noget på ladet, så vi må godt køre lidt stærkere. Efter han har fjernet alle de der træer, der er så blevet mega meget bart her på det her kort her. Jeg synes stadigvæk, det er lidt synd. Lige til at starte med, der synes jeg har hele tiden synes, at Serenity Valley Map kortet var fedt. Inden at Seasons kom og de der ting, så havde jeg faktisk påtænkt mig, at jeg ville have kastet mig over Serenity Valley Mappet, og så selv have proppet de der forskellige mods ind undervejs, men så kom muligheden for ligesom at få med Seasons plus alle de der agro mods med sig. Så tænkte jeg, okay, den hopper vi simpelthen på. Det er alle tiders fede idé. Jeg tror faktisk, at vi kommer til at køre en lille smule forkert. Fordi at sukkerfabrikken er derovre. Nå, vi må hellere holde os på vejen. Jeg tænker, jeg klipper en lille smule, og så ses vi over ved... Nede ved Wendy's Grill i stedet for, fordi det er en lidt lang køretur, det her. Og så er jeg tilbage igen, og har været ude på en rigtig lang køretur. Helt op fra sukkerfabrikken, og så hele vejen tilbage igen hertil. Jeg har været over at hente, eller jeg havde sådan set hentet min gaffeltruk allerede, helt til at starte med. Og så skal vi se, om ikke vi kan få smidt den her ind. Så siger vi Y. Hold op. Så begynder vi at få solgt nogle af alle de der. Så må vi lige se til, hvor langt ud den går. Fordi alternativt, så kan vi lige trykke på X igen. Fordi så fanger den lige alle de der ind. Bakker vi lige lidt hen. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad lige umiddelbart... Hvad. X.
Hej igen. Ja, bare bliv du bare ved med os selv. Jeg tror faktisk, vi får en rimelig okay chat på vores sukker lige øjeblik. Jeg tror faktisk ikke, det er så ringe endda. Sukkerknaller. Ah, det var ikke så god en pris. Det kunne vi godt have været. Det, jeg tror, vi kører over og sælger nogle flere herovre ved... Så vi bare lige skulle sige stop igen. Og nu har vi så også lige fået solgt lidt. Det var ikke meningen, vi skulle sælge det der, hvor det var. Sådan der. Så kører vi lige med dem her. Vi kører lige over til bageriet i stedet for. Det tror jeg faktisk, det var gav mere mening. Bageriet. Bageri. Der. Hvor vi har sat bat signal. Det er derovre midt i, over midt i byen. Det kunne være, at jeg lige skulle huske at have kigget efter det, inden at jeg satte den i gang med et eller andet. Vi bliver ved med at sælge ting lige op, ikke? Jeg ved, om de bare forsvinder her fra min palle af, eller min lastbil af, mens jeg ligger og kører. Det håber jeg ikke. Åh nej, er det noget med, vi... Det er heldigvis sådan, at der heller ikke er collisions på de her hække her. Det er jo bare super duper, så vi kan lige race igennem her. Hej, mennesker. Sorry. Kik, kik. Drejer vi igen her. Vi bliver ved med at sælge dem, vi har her på. Vi ved, om den ikke kan finde ud af, at vi har samlet det hele op igen. De forsvinder i hvert fald fra min palle. Det er jeg ikke lige umiddelbart helt så tilfreds med. Åh, hvad fik vi nu med? Fik vi nu nogle øl med os? Er vi kommet så langt væk nu, at den kan finde ud af det? Åh nej, det er sådan en mere af de der fiduser der, som at... Nu bare slår X'et fra. Så hvis vi kører herop på... Her menneske. Så rent faktisk sælger dem, eller hvordan er det lige? B. Trykker Y. Ah. Siger vi bare lige, menneske. Der er godt nok ufattelig mange mennesker her rundt omkring. Det er selvfølgelig heller ikke vinter længere, så nu kan man roligt komme ud, uden at der sker en hel masse ting og sager. Så skal vi se, om vi kan få bakket den der rum bag rundt om det hjørne her, så der er ind i det der lille hul. Det skal nok gå hen og blive interessant. Ikke lige umiddelbart sådan her, man burde gøre, men her vi gør. Det er det. Bæremester Madsen, du burde ikke have din bil til at stå der. Næsten ikke kom til. For dig. Sådan, og nu svang du bare rigtig godt til, det gjorde du så ikke. Det er mega svært at se, og så er der endelig nogle træer, og så står de bare i vejen. Du er ikke nem at gøre til frisk, altså. Nej, det ved jeg godt. Der er lige lidt per 19 en gang imellem. 7. Eller Y hedder det. Sådan der, nu får vi vist lige lidt mere for vores sukker.
Eps. Anna's Bakery, de giver 2.500 eller andet for deres sukker, så det er jo sådan set rimelig lækkert. Det kan vi i hvert fald godt leve med. Vi kan sådan set heller ikke sælge vores kompost, så det sker der heller ikke. Så fik vi lige samlet noget øl op. Det var ikke helt meningen. Men dem kan vi jo ligesom ikke vi på en eller anden måde måske lige kan få fanget an igen. Vi skal godt slippe igennem her, hvis nu vi er lidt heldige. Tight. Som generelt bare lidt tight, eller så er det bare min lastbil, der bare er lige. Jeg kan ikke finde ud af, altså, den er super fed, den her fra Black Sheep Modding, men den er eddermame også lang, altså som lastbil, at ligge og køre rundt med, og har er en lille smule småt nogle steder, hvis jeg skal være helt ærlig, når man kommer kørende med sine køretøjer. Ej, hvor fedt. Der var lige Auto Civic igen. I får jeg engang Auto Civics. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, jeg har fået sat det op. Altså tidsmæssigt sat det lidt mere op. Og så drej dog. Sådan. Det er jo lige samme resten op. Hvordan står det til med øl? Kære knap. Ja, øl. Hvad kan vi få for øl i Jøbing? Det kan blive højere. Vi har set den på over 5.000, så det tænker jeg, det går vi efter igen. Og nu er vi næsten helt op på 500.000 igen. Det er super fint. Og så kan det godt være, at vi ikke har fået vores drivhus til at virke. Men jeg har en plan til, hvordan vi får det løst. Og jeg tænker, det er måske en af de ting, vi kaster os over i morgen. Eller så får vi startet en lille smule op på det her i dag. Men vi har lige to ting, vi skal nå mere i dag, inden at vi ligesom i hvert fald siger, at det er nok. Hvordan der? Du slukker. Så skal vi have fundet en traktor. Vi har fundet den røde traktor. Der endte. Nu har du fået benzin på, så nu er du klar, max klar til at komme i gang med at arbejde. Og nu har vi... Det går stærkt med at få reproduceret os selv lige i øjeblikket. Det er rigtig lækkert. Altså lige i øjeblikket, så får vi i hvert fald 4 nye får om dagen indtil videre. Det er sådan set det er jo ret godt klaret. Så må vi finde ud af, om vi skal blive ved med at have alle de her får. Altså man kan sige, de to mest optimale tal, det er 84. Så er man sikker på, at i hvert fald i forhold til Vanilla Game, så er man sikker på, at man får en palle, så vidt jeg husker, fordi det er noget med, at et får. Nu finder jeg lige min lommeregner frem. Man skal godt nok ikke køre og kigge på mobiltelefon, eller køre og kigge på mobiltelefon samtidig med 2.000, divideret med 24 liter. Ja, 84 får er det ene magiske tal, og så gange med 2. Så er det andet for andet tal, det er 167 får. Fordi så hvis man har 84 får, så får man en palle uld om dagen, og hvis man har 167 får, så får man 2 paller uld om dagen. Det vil sige, at vi er lige short 66 får, for at kan få os 2 paller med uld om dagen lige i øjeblikket. Man kan så selvfølgelig også sige, at så spiser de så væsentligt mere, og jeg kan ikke huske i hovedet, hvor meget det er, at hver får de spiser, men det er faktisk ikke så vanvittigt meget. Nu er jeg jo en lille smule i tvivl, mest af alt, fordi vi kan med. Kan vi godt trække. Okay, du har 435 hestekraft. Vi vil godt have. Jeg tænker, vi springer den der over. Fordi den kræver alligevel rimelig mange hestekræfter, og den er ikke så bred, så giver det mere mening at tage den her, som er ikke den. Den her, fordi den er lige en kende bredere, og jeg arbejder lidt hurtigere med den. Vi tager den der, og så siger vi leaser den simpelthen. Upti. Der er ikke nogen grund til, at vi køber os en... der er ikke nogen grund til, at vi køber plov. Eftersom at vi kun skal pløje
to marker, og den ene mark, den mangler vi sådan set stadigvæk at få fertilized på. Så vil jeg hellere måske lige betale lidt ekstra, og så få lov til at lease den, og så kører vi over, og så afleverer vi den igen. Så har vi ikke behov for den længere. Lidt det samme måske faktisk også med vores majtasker. Nu har vi tre majtasker til at stå, og de koster 1.000 et eller andet noget om dagen. Men vi bruger dem jo i teorien kun omkring 6 dage. 4 dage om året. Vi kan lige prøve at lave regnestykket. Vi prøver at lave regnestykket garage. Ja, så har vi vores majtasker. Hvor har vi dem hen? Hold op, vi er faktisk ved at have rimelig mange køretøjer her på vores lille bundgård, faktisk. Ja, slut. Okay, de koster 400 og... Hvis vi bare skriver 470, og det koster de om dagen, og der er 5, 6, 6, 12, 18, 24, gange med 24, det er 11.288. Per styk, og dem har vi 3 af, så det er 33.840, vi ligesom bruger på at have vores køretøjer til at stå, altså til at stå, og så bruger vi den godt nok de 6 af dagene, så det er måske mere korrekt at regne med 18 dage gange, nu skal vi være hurtige, for ellers så kører han ind i os, kører de ind i os, gange 470, gange 3, 25.380. Det er rent faktisk bare står og smider ud af vinduet. Nu ved jeg så ikke, nu har jeg jo så ikke regnet ud, hvad de kommer til at koste at leje eller lease. De koster jo en dagspris, plus de koster en operation time, altså en pris per time, de kører. Og de kører jo rimelig hæftigt i de der par timer, så det kan godt være, at det er smartest rent faktisk at eje dem. Hvis vi siger, at de kører i 6 dage, de kører 24 timer, og så kan man regne ud, hvad prisen den er for at have dem til at stå til at køre, og så kan vi regne ud af, om det bedre kan betale sig at lease dem, eller om det kan betale sig i lease dem, tænker jeg. Og den stil. Jeg aner ikke, hvad koster de at have? Og det var ikke sådan en der. En harvester. Harvester. Den der, og hvis vi siger select, og vi siger lease, den koster 3.000. Ja, okay. Operation cost per hour. Jeg tror bare, det er noget, det kan jeg ikke engang regne på. Det er noget grønt billigere at eje dem, end det er at og lege dem, kan jeg jo se. Fordi 15.000 i per time, ikke? Hører de hvad? Hører de fra 6 om morgenen til 22 om aftenen? Det er... 12. Hører de i 17 timer. 255.000 i operation costs gange med ad 4. Det er 1 million. Blandt noget. Så det kan vi skal bare betale til bare købe dem, og så have dem til at stå. Den, der var løsningen i hvert fald ikke på det. Men sådan en enkeltdags operation her, jeg forestiller mig en lille bit smule, at den her den kan blive færdig med at pløje på marken derovre forholdsvis kort. Det kan godt være, at den koster 6.000 her i start, og så kommer der nogle omkostninger på at lease den sådan generelt. I forhold til den samlede pris, så tror jeg faktisk godt, at vi gør det en lille smule. Ja, det satser jeg i hvert fald lidt på. Altså det giver, koster ikke operation cost, at man ligger og kører med den. Jeg tænker, det er lige sådan, når vi knalder der blade der i jorden, at så begynder det at koste penge. Det er i hvert fald lidt det, jeg regner med i hvert fald. Det kan godt være, at det er en dårlig forretning. Jeg er faktisk ikke rigtig. Jeg kan ikke helt gennemskue ad, om leasingsystemet det er en dårlig forretning eller en ikke dårlig. Jeg tænker lidt, det kommer måske lidt an på, om man kan nå at løse sin opgave inden for en time, at det måske rent faktisk godt kan betale sig. Det ved jeg faktisk ikke rigtigt, men nu har vi 475.000. Jeg tænker, at vi overlever det nu nok alligevel. Det er ikke fordi, at vi umiddelbart står til at mangle ikke mange penge. Til at stå og mangle penge, i hvert fald ikke overlever.
Der er masser af transporttid, men så kan være, at foråret er en travl sæson og sådan noget her, men lige i øjeblikket så sådan stille og roligt, altså vi kan ikke rigtig så noget endnu alligevel. Klokken den er 13, klokken jordtemperaturen er stadigvæk kun 1 grad, men vi kan da heldigvis ikke engang så græs, så koldt er det stadigvæk, koldt er jordtemperaturen. Vi venter lige en lille smule på, at det lige stiger lidt mere. Man kan godt så sine ting, mens at det hele det, mens at det er blot. Men som jeg lige læser retningslinjerne, hvis at det er blot, så er det altså ikke så hensigtsmæssigt igen. Nu er vi snart ved at være klar, og så skal vi lige have testet ad, fordi jeg har nemlig været ved at opdatere min fiskesælgerbutik hernede. Og nu burde den være i stand til at tage de der røde fisk, som vi har lavet. Den er i stand til at tage de fisk, der er i stand. Jeg synes, at I fortjener lige at se det, fordi I så sidste gang, at det ikke rigtig kunne lade sig gøre. Og den kan stadigvæk ikke tage de der rå fisk, så vi har faktisk en palle med rå fisk, vi skal køre tilbage op til vores fiskeproduktion derop, så vi kan få fat på noget kaviar. Sådan der. Tak for det. Vi skal lige finde ud af, om den her den er unfolded eller... Fedt. X unfolded. Blau. Du får det ud nu? Okay. Ja, nej. Vi pløjer bare det her stads her over ned. Og vi har fået givet den, vi har lige gemt en enkelt lille plet der, tror jeg, men vi har altså givet den manure over det hele. Ja, det bliver måske lidt tight da. Eller lige dig ned i jorden, så begynder vi lige så langt at trække den her henad. Hvor vi lige hapser det her hjørne. Så godt. Så vi lige herind, og så satser vi på, at vi får taget det meste af det her med. Sådan. Så skal du bare køre dig ud af. Så jeg har på fornemmelsen af, at pløjning er nok noget af det, der er aller hårdest for en traktor. Sådan lige vildbart. Voldsomme kræfter, der bliver sat i værk for det her. Ja. Så det er alt det der majs, som vi ikke rigtig fik høstet, fordi vi ikke rigtig kunne tæt, det står selvfølgelig stadigvæk tilbage på vores mark. Det fertiliser vi ned i jorden, og så er de væk igen. Jeg har stadigvæk masser af fertilizer, eller masser af silage over i vores et derovre, så vi kommer ikke til at mangle noget lige. Marken her, den trænger til at blive pløjet. Det kan jo være, at vi siger, at vi skal bare så græs på den. Ja, men derfor så må vi jo godt sørge for, at det er noget ordentligt noget, den har. Vi har alt det her snask her til at stå på vores mark, så det skal vi ligesom have væk i hvert fald. Helt plov den er. Videre man kan vende. Tror jeg faktisk ikke rigtigt, man kan. Det er måske lige glemt at overveje, dengang da vi købte den. Vende den eller ikke vende. Det kan man jo, kan man jo med Big Button. Kan man vende. Kan man ikke. Lad os se.
godt nok. Det skulle være sent, når man kører med den her. Så vi kører altså uden GPS slået til. Jeg kommer vist til at skal køre og lave lidt rette arbejde her hen af på et eller andet tidspunkt. Det var bare sjovt lige at prøve simpelthen at lære majs her. Det var jo ligesom lidt, at vi tager det ikke. Jeg er svært ved at finde ud af, hvordan jeg skal placere mig hen af i forhold til at sikre på, at vi får det hele taget med. Om det er nogenlunde her. Jeg skal også bare sørge for at køre lige i første omgang, i stedet for at køre og slander frem. Jeg vinder nok ikke DM i pløjning. I umiddelbart. Selvom at de bliver ret lige. Ja. Sådan der. Det får han lige lov til at arbejde med. Og så kigger vi lige her ind på kortet. Fordi at jeg har installeret. Sådan der. Vi er på fertilizer stage. Ja, allerede. Det er lidt vanvittigt. Hvor den mark, den bliver max klar. Nå, vi skal have fundet den, eller ikke den. Den. Den her. Lige med at køre en tur, men det er også noget mere benzin på. Vi er herovre. Men vi har lige kørt noget mere hops ned til vores ølproduktion. Vi skal sandsynligvis også have kørt noget mere barley og eventuelt også noget mere vand dernede. Nu starter vi lige med det her hops ting her. Her er stadigvæk rimelig mange liter tilbage. Jeg ved jo, indtil videre har vi jo sådan set fået os en del great demands, men det er ikke fordi, at de great demands, vi sådan lige umiddelbart har fået, dem jeg bare tænkte, det var bare super fedt. Indtil videre vi nærmest ikke ramt nogen af de varer, vi ligesom har på vores lager. Så det er sådan lidt halvfæsen, hvis jeg skal være helt ærlig. Vores duers tøste. Så der er grund til, at du holder med lige. Sådan der, 99 liter, det er jo ikke fordi, det er sådan helt vildt meget, den kan stå med. Den har der lige lidt. Og på den her kørt over og stået der. Det her, vi har alle vores køretøjer. Så vi kører lige dig ned i det næste der er godt nok 7 dage til, der er maintenance. Vi maintainer lige, mens at den bliver fyldt op med benzin. Den. Lige skulle så for at køre ud om stumperne. Sådan der. Alt. Ja. Ja. Vil du udføre reparationer af MS 600?
600C for 36. Ja, tak, det vil jeg gerne. Sådan der, så skifter den fra 30 engine hours til 24 dage until maintain is required quiet. Så det var jo sådan set rimelig okay. Så du holder lige der, og så hopper vi over hegnet. Vi skal nok på, altså det handler også en lille smule om at, sådan at få kørt køretøjen sådan igennem lidt løbende, i stedet for at vi bare tager dem alle sammen på én gang. Så tænker jeg, så er det måske smart nok, at vi lige tager dem lidt løbende. Nå, men du bliver stadigvæk fyldt op med benzin. Sådan der. Hvis du gør det, så kan vi lige kigge lidt. Så siger vi mark nummer 1 og mark nummer 2, 4, 5. Det er sådan lidt en gruppe, der hører sammen. Så har vi 10, 11, 18, 3 og 20. Det er også en gruppe, der hører sammen. Så har vi nummer 22, 21 og nummer 19 og nummer 20. Det er også en gruppe, der hører sammen. Så har vi mark nummer 17. Det er sådan en lidt for sig selv. Så har vi 7. 8. Det er også lidt nogle marker, der står for sig selv. Og så har vi mark nummer 14 og nummer 13. Jeg forestiller mig på mark nummer 1, 2, 4 og 5, at der skal vi have majs. På mark 10, 11, 18 og 23, der vil vi gerne have, der vil vi gerne have på dem. Der vil vi gerne snakke om, at vi skulle teste en af de der nye nogen. Jeg forestiller mig lidt, at på 14 og 13, der så vi ops igen på mark nummer 7 og 8. Der kunne vi eventuelt så ry på mark nummer 10, 11, 18 og 23, der tænker jeg, der vil vi godt have canola. Mark nummer 22, 19, der vil vi godt have, vil godt have barley igen. Så tænker jeg, at vi måske tager wheat på mark nummer 17. Så det er masser af sådan nogle ret hurtige produkter, vi skal have sået. Hvordan, så er du klar? Det var altid. Jeg har smidt en kæmpe sten der med igen. Sådan. Bliver sådan nogle ret hurtige nogen. Hvorfor er det så, at vi godt vil have så mange forskellige? Det kan godt være, at vi måske i stedet for rye rent faktisk siger, at der vil vi også gerne have wheat på den. Hvad vi skal dele de der op. Så det er jo ikke fordi, vi som sådan mangler benzin. Så dem, vi laver ikke canola, vi laver simpelthen rye på dem i stedet for. Fordi vi kommer ikke til at skal lave benzin. Jeg tænker, hvis jeg skal bruge benzin på min køretøj, så køber vi det. Fordi, altså den eneste grund til ligesom at have den til at køre, det er jo for, at vi kan lave benzin, sådan, så vi kan køre vores kompostanlæg. Hvis vi ikke skal bruge vores kompostanlæg alligevel, så kan det også bare være lige meget. Så behøves vi i hvert fald ikke at lave canola derefter, tænker jeg. Jeg har kørt kultivatoren, den skal vi lige have kørt på plads også. Den behøves ikke at stå der midt i det hele. Sådan, så skal vi her. Ja. Hopsen skal vi selvfølgelig have kørt over, sådan, så vi kan få lavet os noget mere øl. Vi skal lige sikre os, om der skal mere, jeg hentede noget mere barley også, og så havde vi jo faktisk en chat canola, vi rent faktisk også kunne overveje at sælge. Vi har en stak paller mere, vi eventuelt kunne overveje at sælge, fordi vi kommer ikke til at skal bruge så mange paller mere. Vi lige skal have transporteret nogen ned, sådan så at vi kan få solgt vores, altså
vi er i hvert fald sikre på, at vi har paller nok nede ved vores bryggeri, og sådan så vi er sikre på, at vi også har paller nok op ved vores sukkerfabrik. For det er ligesom der, vi skal bruge dem. Vi skal ikke bruge paller ret mange andre steder. Og nu har vi fået, altså vores fisk kører også rimelig okay. Nu skal vi lige have det her proppet ind i, og så skal vi over og kigge til de der røde fisk. Se om I, at I skal se ad, at man rent faktisk godt kan sælge dem. Det skylder jeg jer. Som at jeg har været sådan en tåbe og ikke at opdatere min mods lige på det område. Hvor man kan sælge sin sin røde fisk, så skal man have fat i den, der hedder Kaviar Produktion 1.0 eller 1.0.2 for at være sikker på, at man får en. Det er godt nok mega højt, det der er her i. Det her opshejser. Jeg nærmest tror, at det er rent faktisk det, som blæst af, når man kom kørende, fordi det er godt nok ligget sig, eller lagt, det har ikke ligget sig noget, nogen som helst steder. Det har godt nok lagt sig lidt sådan i meget henne i forenden af vores trailer. Jeg har ikke rigtig noget at gøre ved sådan, at det kommer nok nogen og rydder det der træ op på et eller andet tidspunkt. Sats på det. Altså, det burde jo i teorien også forgå sådan hen over periode, og så blive til sådan noget fint muld og alt muligt andet. De der marker, som... Nå, lige for at komme tilbage til vores mark noget, så de der marker der, hvor der skal være majs på, der skal vi lige have sået olive seed på først. Fordi hvis vi får det på først, og det kan nå at gro op, men det kræver selvfølgelig, at vores ground temperatures, de lige stiger bare lige en bitte chat mere. Der skal vi jo helt op på 7 grader, det er fuldstændig vildt, det havde jeg ikke set før. Jeg troede faktisk, det kunne man gøre noget lavere. Som I kan se her, så har vi faktisk fået os endnu en ny bygning på vores bondegård her. Jeg skal nok fortælle jer, hvad det er senere, fordi det var sådan set en af de ting, jeg havde tænkt mig, der skulle være kompensationen for, at vi ikke kunne bruge vores drivhus. Fordi jeg synes ærligt talt, at det var noget... Bare lidt noget fis, at vi ikke rigtig kunne bruge vores, eller vi ikke kan komme til at bruge vores drivhus, så derfor så var jeg nødt til at finde på noget andet i stedet for. Ja, og det har jeg fundet noget andet. Og nu må vi næsten også være der. Yep, lige herind rundt om hjørnet. Men vores truck, der står herhen, ser jo voldsomt farlig ud. Det skal jo være, at den snart trænger til at få noget mere vand. Det er den første her, der hops. Super! Godt, vi har masser af hops med. 40.000 liter for at være ganske præcis. Der også. Så hops er jo sådan nogle blomster af en eller anden art. Oh, sådan der, så den i gang igen. Ja, den kunne godt tåle, at den lige fik lidt mere barley. Godt tåle lidt mere barley, og den kunne også godt tåle lidt mere vand. Jeg tror faktisk, der står nogle paller herinde. Paller heroppe. Mega mange paller. Den kommer ikke til at mange paller lige i øjeblikket. Vi skal hente noget. Vi skal hente noget mere. Hente noget barley. Vi skal have hentet også noget vand til den her. Jeg tænker, det er sådan en af de dimser, som at jeg gør senere off camera. Der skal bare hældes vand, og der skal hældes barley, og så får vi lavet også noget mere. Noget mere. Får vi lavet mere øl på den måde. Vi vil gerne have noget mere øl. Skal vi ikke få nogle grøntsager, så bliver vi nødt til at få os noget øl. Det er også en slags grøntsag, eller... Ja. Okay. Der er tid, ikke også? Ja. Et minut. Så er tre. Ja.
Og lang krop. Så gik vi stå. Altså det er ikke løb. Jeg ikke har regnet den ud endnu. Fordi det er også sådan noget hej, man har. Så siger vi. Så armen op foran hovedet. Squash! Det så de slet ikke, at jeg løb igennem. Det efterlod i hvert fald ikke nogen huller. Vi behøver sikkert have lys på den her lige i øjeblikken. Sådan der, op med dig. Sådan der, sted. Nu ved jeg ikke lige umiddelbart, hvad vi får fra de der fisk i øjeblikket. Vi kan lige lynhurtigt kigge. Så skal vi lige have fundet vores fishy. Det var ikke meget, vi fik. Ja. 2.100. Det var vi lige... Den er på vej opad nu. Lige snart jeg samler den her palle op her, så kommer vi til at vælte os i trafik lige om lidt. Man gør det ordentligt derinde. Det holder op. Sådan der, hvor vi solgte vores foraler. Det går vores røde fisk. Det gik pænt stærkt, hvis jeg skal være helt ærlig, at få solgt dem. Så skal man selvfølgelig være rimelig hurtig til at køre med 3.416 for den der. Og nu er den sandsynligvis faldet i pris, eftersom at vi lige har solgt en. Vi kan kigge til det. Det er faktisk ikke så galt, den er faktisk steget en lille smule. Den er steget 12. Der er to mere. Så vi skynder os lige at sige, kør herind, og så knalder vi den her i. Det betyder faktisk, at vi oppe i vores fiskeproduktion deroppe, faktisk godt kan køre endnu flere praller ind igennem den, sådan så vi er sikre på, at vi får vores, vi kan sælge de her. Fordi at vi får altså en lille smule mere for dem, fordi vi får kun lige omkring 1.000. 441 for de der, og vi får altså 2.000 for de andre. Så det tænker jeg sådan set, det er en rimelig okay pris, vi får for dem i stedet for. De eneste produkter, vi faktisk ikke kan sælge, det er jo så de der pigefisk. Men det giver måske også meget fin mening. Så det handler vel lige om, at vi får holdt op, det er, når de er ved at være... Den er lånt tør for woodchips. Se, de er klar. Det gider vi ikke tømme. Der er masser at lave. Hold op. Den er allerede færdig igen. Der skal vi også have tømt ud. Ja, Gucci. Det er som om, at vores pige, eller vores kaviarproduktion er også ved at være færdig. Men vi kan lige starte med at få tømt ud i den her. Så tænker jeg, mens at jeg gør det, så vil jeg sige... Mange tak, fordi du så med. Jeg håber virkelig, virkelig, at du har nydt det her afsnit her. Der har været en del køre, der har været en del... Endnu en gang har der været sådan lidt halvtamt i forhold til, til det at lave noget. Altså, selvfølgelig har vi fået sat vores plov i gang, og vi har fået...
Vi startede lige ud med at kigge lidt til dyrene og så, at de havde det fint, og vi har været ved at, skal man sige, hvad har vi ellers lavet? Vi har transporteret, vi har solgt en masse sukkerknaller, vi har snakket omkring, at det er træls, at den der nede, den ikke rigtig virker, og at jeg har en anden idé og en anden plan for, hvad vi eventuelt kan komme i gang med at lave i stedet for, da vi ikke rigtig kan bruge vores drivhus. Vi har alligevel nået en hel del ting. Men som sagt, jeg håber selvfølgelig, at I har nydt det her afsnit. Og hvis I har nogle kommentarer eller nogle idéer eller et eller andet i forhold til det her board og det her spil her, så er I selvfølgelig rigtig, rigtig hjertelig velkommen til at smide en kommentar nedenunder. Også hvis I synes, at der er et eller andet, der er fuldstændig åndssvagt, som I synes, det må du godt lave om på, så må I selvfølgelig også meget, meget, meget gerne skrive det. Jeg kan ikke lave noget om, hvis jeg ikke får noget at vide. Det er den eneste måde, man lærer tingene på. Så selvfølgelig behøver jeg ikke at sidde og svine mig til, fordi det lærer man ingenting af heller. Men hvis det er konstruktiv kritik, så er den altid velkommen. I ved alligevel ikke, hvordan jeg lugter. Så det kan I ikke skrive noget som helst om. Og hvis så er der, så må I selvfølgelig også meget gerne smide videoen et like, som der ligesom passer måske til den til det kommentarniveau, vi er på. Og hvis I er sprit nye til min kanal, så rigtig, rigtig, rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber oprigtigt, at I har nydt det her afsnit, og I har nydt det så meget, at I skulle få lyst til at smide min video, eller min video, her et like. Sådan så, at I er sikre på, at I får de sidste nye opdateringer fra min side af, og I er hjertelig velkommen ind i vores lille folk. Der kommer til at ske lidt nogle nye ting sådan her hen over det næste stykke tid. Jeg med min video den anden dag viste, så er jeg gået i gang med at prøve, så jeg ikke kan lave mig kort selv. Ganske enkelt, fordi jeg synes, det kunne være mega sjovt at prøve. Og så må vi finde ud af, om det bliver Mission Impossible, og projektet det failure. Men så har man ligesom testet det og prøvet det og fundet ud af, det var måske nok ikke lige der, du havde din spidskompetence, Kajsa. Og så har vi lært det. Og det har jeg sådan set godt med. Hvis man ikke tester, og hvis man ikke prøver, så finder man sgu heller aldrig rigtig ud af det. Det er også lidt fest. Men jeg har også en idé om, at mens vi så gør det, så kunne det godt tænkes, at vi fandt på noget andet noget at spille imens. Mest af alt fordi, at så bliver det bare Farming Simulator, og det bliver Farming Simulator. Vi bygger ikke kort, så derfor så kunne man godt prøve noget andet imens. Også mest af alt, fordi så når vi så går i gang med at lave en ny Let's Play, så bliver det selvfølgelig på vores helt eget kort. Hvor fedt kunne det ikke lige være? Så nu når vi sidder og nyt alle mulige andres bort, så hvorfor skulle vi ikke også kunne lave vores eget? Men med disse ord, og med den her palle fuld af rå fisk, der har stået udenfor i en 2-3 dage, så tænker jeg, at jeg vil sige mange, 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 mange tak, fordi du så med. Kan I have det rigtig, rigtig godt. Det vi ses næste gang. Adieu.